Helt uden at ryste på hånden har Søren Skov på sin nye CD, der er indspillet i New York, kastet sig over en række kendte sange af så prominente folk som Elton John og Frank Sinatra. Jeg elsker at synge, og det må vi, hvis der er nogen, hvis der skal stå med min gravsten, så kan stå, han sang fandme godt, ikke? Eller ikke andet, er sådan agtigt. Og det er ligesom det som hele tiden har, og altid har været min drivkraft, det er, at jeg, før jeg måske er alt muligt andet, så er jeg sanger. Det er også derfor, jeg har ikke sådan ego med, at jeg skal for eksempel skrive alle sangene på alle mine plader. Det er sådan set, det, jeg er ikke ligeglad, men altså, det, hvis der er nogen, der har skrevet en sang, der er bedre end dem, jeg selv laver, så er det da nogle gange lidt sjovere at få lov at synge dem. Så jeg har ikke, det er sang. Og det at synge som driver. Jeg kan huske sidst vi spillede i København, der kom der sådan en kæmpe stor fyr op til mig. Altså virkelig sådan en stor rockertype der, ikke? Det er helt skaldet, og han havde tår i øjnene, og jeg havde sunget en ballade. Og siger han, der fik du mig, siger han så, ikke? Altså, tænk at jeg havde ramt sådan en stor knude der, ikke? Han var sådan lidt... Han var måske en lille smule flov, og han kom til at fælde en tår, men det var altså, det var sådan noget, som jeg synes er fantastisk, hvis man kan det. Sådan har det også med andre. Jeg så Alberta synge Tears in Heaven en gang i Falconer. Helt spinkel og helt stille. Og der stod samme to store dørmænd, og de tudbrølede. Altså den der fornemmelse af, at man synger, og man giver sin kunst, og man rammer nogle mennesker. Det er en stor ting, at man er så heldig at kunne det. Ikke? Altså, det kan jeg godt lide. Altså, det er bare, altså, den tilfredsstillelse, man får, når man, altså, jeg kender faktisk ikke nogen sanger af dem. Jeg har jo mange gode sangervenner, som ikke elsker at høre sig selv synge. Altså, det er ligesom, når, jeg er sikker på, når Michael Laudrup, han står og træner og dribler og sådan noget, så synes han, det er, hold kæft, hvor er det lækkert det her, hvor er jeg god til det, ikke? Sådan har jeg det også lidt med at synge. Altså, det er en stor tilfredsstillelse, når man kan mærke, at man synger godt, og man lukker øjnene, og man får sådan rislet ned af sin egen ryg. Og det lyder enormt bladret og enormt arrogant, men det er meget vigtigt, fordi ellers så kan du heller ikke få jer. Det er et instrument, du har til de mennesker, som skal lytte på det. Man kan ikke springe over det, hvor der er gæret til synligheden er lavest. Altså, så rammer det bare dobbelt igen. Altså, og jeg har selv øvet mig meget, og jeg har selv taget mine ting meget seriøst. Og det kan ikke nytte noget, man tror, det kommer af sig selv, for det er der ikke noget, det gør.